Hej folkens, her vil jeg lave en lille video til hvordan I kan lave en Minecraft-server, fordi I kender mange, der ikke ved, hvad man gør, og det er pænt besværligt, jeg skulle fortælle dem det. Så jeg tænkte, jeg ville lave den her video på den her nye kanal, Rias Gaming HD. Det er sådan en alle mulige kanal, hvor I bare kan skrive ned, komme med hvad jeg skal gøre. Skrive, kan du ikke spille det der spil? Så skal jeg prøve på at spille det. Men ellers, ja. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg startede ud med at lave sådan en her video. Det er bare, ja. Fordi folk gerne vil have det, så det gør jeg. Og min gamle kanal, det var Android Gameplay, som jeg bruger mere. Og det kan jeg ikke sige hvorfor. Altså jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke gør det. Det gør jeg bare ikke. Så ja, lad os komme i gang. Det første I skal, det er I skal ind på Minecrafts egen hjemmeside. Så klikker I download now på den her button, og så er der multiplayer server hernede. Så kan I se her, if you're running on Windows and just want to set up a server easily, så kan I downloade det der. Og det er så den I skal downloade. Fordi det er den anden, det er sådan en jar, og det er vist besværligt. I kan gøre sådan, at jeg søger over mere RAM, det kan jeg lige vise jer senere, men nej, det gør jeg ikke, fordi det er mega besværligt. Okay, så ny mappe her, som vi kalder Minecraft server. Så tager vi serveren X her og går den ind. Dobbeltklikker vi den. Kør. Så vender vi på den. Så nu kan I se, nu begynder de her, ligesom, nu er vi på serveren her. I kan se, hvor meget memory use den bruger. Det her, det er altså, hvis serveren lægger, så kan I adde mere RAM til den, som må køre bedre. Og det viser jeg en video nede i deskriptionen, hvordan I gør det. Og der er sådan en anden video til, hvordan I kan gøre sådan, at I ikke skal gøre det her med Hamachi. Og hvis I ikke kender Hamachi, så må I finde nogle andre videoer med. Jeg viser bare, hvordan I laver en server. Og med ham, eller det er sådan, at gør med Hamachi, det er bare at lave et internet, fordi jeg sender til at join internet. Og så kan de sådan set join serveren. Men nu har I sådan set en server. Vi kan se, den er åben lige nu. Jeg stopper det her, det command boardet hernede. Vi stopper lige serveren. Sender server properties. Jamen, notebook. Ja. Så kan I se her, level name, det her. Og så enable query. Det er sådan, det er ikke så vigtigt. Allow flight, det vil sige, at der er nogen, der har flight mod, eller sådan en mod på, så gør den sådan, at ellers så tager den dem tilbage og siger, at du må ikke flyve, ellers så kan de kigge med nogen. Så skal I sætte en seed, og IP her, den skal I ikke skrive noget ved. Så kan I sætte der, hvor højt I kan bygge, og man kan ikke bygge højt det der. Jeg ved ikke om, hvis man sætter den højere, så kan den. Så det her, det kan I sætte til, om der skal spawn villagers og hex og det der. Den er bare normalt på regel. Og det her det er så whitelist, som det er så hvis I har her den der whitelist, hvis så skal I skrive navnene på de Minecraft-brugere der kan komme ind på serveren, så skal I sætte whitelist hvor den der til true, og så gør det at kun dem der står på whitelist de kan komme ind. Born animals, den vil jeg nok tage på true, fordi det er ret dejligt, men hvis I skal bygge og ikke det her dyr irriterer, så kan I tage det fra. Snooper indebærer det er sådan set ikke noget hardcore. Ja, det er, skal der være hardcore mode på. Texture pack. Så kan I, jeg mener det er, hvis I har en texture pack i jeres normale Minecraft. Jeg har ikke helt forstået det endnu. Men det er noget, man kan skrive en texture pack eller et eller andet. Online mode, det er om serveren skal være online. For eksempel, ja, sådan at andre kan join den. Det er true, noget sådan det. PvP, om jeres venner kan dræbe jer, og om I kan dræbe hinanden. Den bestemmer sig selv. Det er Felicity. Det er sådan set bare 1, det er easy, 2 er normal, og 3 er hard. Og 0, det er, I kan ikke tage den på peaceful, eller ja, det tror jeg godt man kan. Jeg kan ikke helt huske det. Det er vist nok 0, og hvis det ikke virker, så kan det til spawn, hvis I tager den på 0 her, så spawner der så monster, så skal I gå herned til spawn monster, og så er det på force. Game mode, det er om man skal starte i survival, kreativ eller adventure mode. Adventure mode det er bare sådan, hvor man ikke kan ødelægge noget, man kun dræbe ting og løbe rundt. Det er ikke så sjovt, men ja, hvis nu. Game mode 0 det er survival, 1 det er kreativ, og 2 det er
Adventure Mode. Max players, den bliver nok ladt til 20, når I ikke har den der med ekstra RAM, fordi ellers så vil jeg se til at lag, hvis nu jeg er over 40 mennesker på den, og det kommer jeg nok ikke til at have, men hvis nu. Så her Spawn Monsters, den har jeg normalt på, men I bestemmer selvfølgelig også selv, om det her måde skal spawn. Generate Structures, det er landsbyer, dungeons, nej ikke dungeons, hvad fanden hedder det? Alle de der sådan, hvad fanden hedder det? De der The End, tror jeg vist faktisk, eller kommer vi til derfra. Jeg kan ikke helt, jeg ved det ikke helt, men det er så, ja. Det kan vælge med, det vil jeg nok bare tage på. Det kunne hvis I ikke vil have villages og sådan noget der. View distance, den er bare på 10, det hjælper ikke hvis I ser den op eller noget, det sker der ikke. Mod D, det er mod day, det er, så kan I fx sætte den, så kan jeg så hej og velkommen til en server. Og så vil det så, når folk ser på serveren, altså når de har addet den, så kan de trykke på den, og så står der hej og velkommen til min server. Så trykker vi bare på krydset, enten bare på krydset bare gem, eller filer, og så gem. Men jeg trykker bare det her, gem. Åbner vi serveren. Den er så åben, så får vi lige at finde Minecraft. 2 sekunder. Hej folkens, jeg ved ikke lige hvad der sker, men jeg kommer bare ikke komme ind i Minecraft. Men altså, det her, det er den video. Det var en video, hvordan I laver serveren. Så kan I selv lige teste, om I kan komme ind, og det kan I altså gøre ved at gå ind på multiplayer inde i Minecraft, når I logger ind. Så trykker I på add server. Og så det øverste, det kan I bare, altså navnet på serveren, det er lige meget hvad I vælger det. Og så IP-adressen, den skal I sætte til localhost. Og så tryk add mens, og så skal I huske at have serveren åben, og så kan I join den. Og så, ja, det er sådan set sådan. Og så, hvis I gerne vil have venner til at join, og nu ved jeg godt, jeg har sagt noget andet tidligere i videoen, men det blev lavet om nu, fordi, eller, det kan godt være, at den video kommer, som jeg snakkede om, med at, det kommer an på, om der er nogle mange, der siger, jamen jeg vil gerne have det. Den video med, hvordan man kan få sine venner til at join uden Hamachi. Men med Hamachi, jeg tror godt folk ved det, men hvis ikke, download Hamachi. Åbn det, tryk add server, tryk tilføj netværk eller sådan der. Og det er en af jer, der gør det, ham personen, der har serveren. Gør det, og så dine venner, de skal så tilslutte til det eksisterende netværk, skrive navnet og koden, og så kommer de ind på dit netværk, altså dit Hamachi netværk, og så kan de også join serveren. Det gør, så det lægger noget mere, men sådan er det. Så hvis der er nok folk, der beder om, at jeg laver et vis, hvordan man gør det andet, så skal jeg nok gøre det. Tak fordi I så med.